Velkommen til. Det er i dag onsdag den 19. november, og vi er sammen med Jar Giles og nogle af vores investorer ude og besøge JM 7-kilden og 8-kilden, som ligger her i Ronalds County. Den kilde og det område, som vi kigger på lige her nu her, det er den seneste års kilde, vi lige har brugt. Og kilden, som vi ser her, det er JM 8-kilden, som vi har fragget her for cirka en 10 dage siden, og nu venter vi på, at olien begynder at flyde tilbage i vores brønd, da den er højst sikkert skubbet meget dybt ind i formationen, dengang vi har lavet fragget. Men vi kan se herude, at trykket begynder at stige, og vi har bedre indikationer også på gas, der kommer op, når vi åbner for ventilerne. Så der er ikke andet for lige at vente og væbne sig med tålmodighed og lade olien flyde tilbage til vores brønd, sådan at vi ved, hvad vi har med den her kilde her, hvad vi kan forvente os af den i fremtiden. Operatøren har sagt til os, at han skal fat på en workover-rig, som skal komme ud og skylle kilden igennem, for at vi kan se, om vi kan få den til at flyde på egen hånd. Og det er noget, der vil ske inden for nærmeste tid, og det vil selvfølgelig kunne følge med ind på hjemmesiden, så snart vi får nogle flere nyheder omkring det her arbejde, der skal udføres ud. Men i første gang, så vil vi lige køre rundt ud, så vi kan se området, hvor JM8-kilden ligger på. Bagved. Kan I se JM7-kilden, som den der i dag producerer ca. 7-8 tønder om dagen og kun 1 tønde vand, så det er en god produktion vi har på den. Hey, say hello to those folks back home, Gary. Got Giles, en af sine store, der er med herovre. Og som sagt, ja, det er jeres kilde, JM8. Og så snart vi har flere nyheder, så vil de blive lagt op på hjemmesiden. Så tak fordi I fik givet med. Vores god dag.